Hej så velkommen til den her video. Jeg skal lige starte med, at jeg har sådan et tøj på. Den her skal bare hurtigt filmes. Og hvis jeg bruger altså ikke sådan noget rigtig lys, men det kan man også godt se. Derfor man kan se sådan et dut, ikke? Det er altså for min lampe. Men nu kan I ikke se den, men det er lige meget. I dag skal jeg lave en infovideo, sådan nummer 2, #2, eller hvad man nu siger. Og det handler om en ny kanal, som jeg har lavet sammen med Magnus og Furkan fra min klasse. Og vi har lavet en kanal, der hedder Triple Boys. Kommer lige til at stå her. Der er også en link i beskrivelsen. Men I undrer nok over, det står lidt anderledes. Men I skriver nok nede i kommentarerne, eller det er skrevet forkert eller sådan noget. Men vi har bare skrevet lidt anderledes på, når vi vil bare gerne prøve noget nyt, ikke? Så det er med 2 P'er i stedet for 1 P. Ja, og vi har så startet den her kanal. Ja, og der laver vi nogle videoer, men det bliver nok ikke sådan... Altså en hver dag, eller nej, en hver anden dag, eller et eller andet. Så meget kan vi altså heller ikke gøre på. Når de går til fodbold, det gør jeg så ikke. Jeg er ikke sådan en, der laver sport og sådan noget. Jeg spiller noget Just Dance. Det er meget. Men de går til fodbold 2 gange om ugen og spiller kampe i weekenden. Og det gør jeg så ikke, så det er ikke sådan hver dag, vi kan filme. Ja, så hvad det hedder, vi satser på, at vi kan lægge nogle videoer op 1 gang om ugen. Men vi skal lige hurtigt starte lidt op. Ja, og jeg skal lige sige noget. Den her kanal, den bliver altså bare brugt til noget, når jeg vil lave det alene. Altså som bare helt alene. I stedet for bare at have noget mere. Jeg vil gerne forsøge at lægge nogen op, men det bliver sådan ikke meget tit. Og jeg skal også lige sige, vores kanal, ligesom den her kvalitet, det bliver på min iPhone. En iPhone 6, så det er ikke sådan en mega fed kvalitet. Altså det var det bedste, vi i hvert fald kunne finde. Men jeg skal i hvert fald have et kamera. Og jeg har fødselsdag her. Når jeg ved ikke, den kommer op i morgen eller sådan noget. Den her, eller det kan også godt være, den kommer op i dag. Men om 4 dage har jeg fødselsdag. Og så får jeg nok et kamera. Ikke sikker. Men vi holder min fødselsdag den 4. juni, så det kan godt være, at jeg først får det der. Men jeg skal lige vise jer. Jeg har så fået et kamerastativ. Altså allerede på det, jeg fandt det på en blå vis. Til 100 kroner. Og jeg er mega glad for det. Og det var altså kun 100 kroner. Og han boede rigtig tæt på mig. Næsten, det var en naboby eller sådan noget. Prøv at se, det er sådan, der er taske med sådan noget til 100 kroner. Så ser det sådan her ud. Det ser meget småt ud. Jeg ved ikke, hvor stort det ser ud på skærmen. Og så kan man gøre sådan her, så det bare lige åbner, ikke? Og så kan man det andet højeste sådan her. Den højeste er så højt her. Og det er sådan, man filmer normalt, tror jeg. Og måske lidt højere. Men det er sådan her. Og det er sådan næsten ligesom på min højde. Det er sådan... Ej, ikke næsten. Og så... Ja, det er ret højt, synes jeg. Og så det højeste... Det er... Jeg synes i hvert fald, det er ret højt, når det kun koster... Altså 100 kroner. Det er så meget billigere. Jeg lægger slet ikke mærke til, at det bliver brugt det her. Hvis I gerne vil vide, hvad for et kamera det er, så er det et Canon EOS 700D, jeg i hvert fald rigtig gerne vil have. Sådan et, som der er faktisk mange YouTubere, der har. Det er i hvert fald det populæreste. Og det her, det er det højeste. Jeg ikke slet ikke. Wow. Det er virkelig svært at styre. Det er sådan her, og det er altså ret højt. Det er næsten lige så højt som mig. Det er sådan 10 cm. Jo, 10 cm, tror jeg. Og det er sådan meget højt, synes jeg. Og så er der også en krog her. Sådan her, så man lige kan hænge sin... hvis man nu skal have den på, måske en kamera og taske for eksempel. Ja. Og det er jeg rigtig glad for. Så jeg vil bare gerne sige tak, fordi I så med. Og vi ses snart. Eller vi ses i næste video. Hej!